Jeg har inviteret Christoffer til at chatte på bil. Christoffer. Jeg fortæller godt, fordi den der ting, den hele tiden går ud. Altså, der er gjort, så jeg ikke kan spille sig lidt længere om dagen, nemlig så. Nu står der på, at jeg har ikke lyst til at forbedre min tid og sådan noget. Nu er den lige gået ud, og nu er der spillet. Kraft min gang, jeg vågner dig helvede til. Kom her, jeg har et minut til højre. Ja. Øjesvin, kom her. Øjesvin.